Darum, Roskilde Skatepark, og det er her, hvor der kommer til at være SSC den 18. maj. Jeg synes personligt, at den her park den er noget af det fedeste, jeg nogensinde har kørt, fordi der både er bowl, rail, spine, flyout, trapper, altså der mangler ikke noget. Der er noget for alle, så alle kan få lov til at fyre den max af og lave nogle søde tricks. Hvor synes du, den her park er fed? Jeg synes, den er fed, fordi at enhver kan komme her og køre, lige meget om du har kørt i 2 uger, eller om du har kørt i 6 år. En park, som kan udfordre dig, og hvor du kan lære mange nye ting. Ja, der er den kan godt se lidt mærkeligt ud, når man kommer udefra, men det skyldes, at der var nogle arkitekter for nogle år tilbage, da de skulle bygge den, der blev sat for at stå for det her projekt. Sidenhen er der kommet masser af nye ting, bowlen blandt andet, den er ret ny, og flyoutet og spejlen og alle de der ting. Det er forholdsvis nye ting. De andre ting, de er bygget lidt mærkeligt. Og der var mange, der så det første gang, så vi sådan, hvad fanden er det for noget? Men i virkeligheden, så er det helt vildt fedt at se en skatepark, som er bygget på en måde, hvor man virkelig bliver udfordret, altså kreativt. Rigtig, rigtig meget. Du kan lave de svedeste lines i den her park. Altså, der er nogle gange, hvor du får øje på nogle ting, hvor du bare tænker, shit, man. Det er sgu da ikke lige tænkt over, man kunne. Nej. Så den her park, den er 100% det mest optimale, vi kunne skaffe til SSC den 18. maj. Så glæder jeg sindssygt meget, fordi det bliver fuldstændig sindssygt. Der kommer løbehjuler fra USA og hele Europa, så glæder jeg. Det bliver for vildt. Didn't you know that my girl in my toe? It's easy to come and harder to go. Hope you got a good heart and you're a good sport. Cause I'ma treat you like we were on a basketball court. I'm gonna run you around, take you up and down, turn you out and leave you in the lost and found. If you wanna be down, then listen up, miss. Before you're dealing with me, you better know what time it is. Do you know what time it is? Now my life is filled with rainy days, and I love you so. How much you'll never know, 'cause you took your love away from me. I used to be in love with this guy named Sam. I don't know why, 'cause he had the head like that of a clam. But you couldn't tell me nothing, 'cause Sam was number one. 'Cause to me, oh my gosh, he was one in a million. I should've knew the consequences right from the start, that he'd use me for my money and then break my heart. But like a fool in love, I felt this game of play. Det er der, ja. Åh, ja, hvor er det? Det er sgu sygt. Ja.